alle sammen, hej. Og velkommen til den her video, ikke? William. Ja. I dag spiller vi Fortnite sammen, og vi spiller Roblox, mine. Fortnite i Roblox. Vikker. Den er på vores tag, sådan. Okay. Og så kan I se, hvordan William ser ud. Han ser sådan der ud. På webcamet. Se, William. Ja, den der ser William simpelthen ud. Alexander, der er sådan nogle, der lige har dræbt mig. Var det så lidt opmærksom? Og jeg går ned på vores tag, ikke sådan? Yeah. Altså, bare lige så jeg ved det, så er vores tag det røde. Ja, det der tag, det er vores. Jeg var lige op på det, så hvis du ser nogen deroppe. Vi har spillet det rigtig mange gange, det har det helt vildt sjovt. Og der er også et, hvor man kan bygge. Og der er et, hvor airdrops koster rubukser, så hvor man kører bil. Ja, det var det. Og skin koster rubukser. Ja, alt kostede bare rubukser. Ellers var det så godt lavet. Ja, det var det. Og der var den op i alt muligt. Jeg husker den lige. Wow, det koster også rubukser. Og det forstyrrer over det hele. Så. Det er sådan, at jeg husker den. Hvad med dig? Ja, nu skruer vi en op kraven. Kraven. Okay. Au. Hvad? Den er dræbt i en lovs dør. Nå, ham der er ude under, eller hvad? Ja, ude under. Nej, det var ikke. Ja, ham er ikke sådan. Ej, det er skidt der. Ej, hvor mærkeligt. Det. William, han. Søndag. Han der. Spillet. Hvad? Ja, han blev lige spillet. Han blev udspillet. Altså, jeg bliver ikke sådan noget, du må ikke stoppe tænke. Det var ret mærkeligt, det der. Altså. Ah! Jeg blev bare sådan. Undskyld for skræt. Oh my god, stop! Stop med at skyde. Nej, det var det ham der, som blev dræbt, eller hvad? Han er meget større. Åh nej, det skulle jeg vist ikke have gjort. Det er sindssygt. Hvad er det? prøv at se mig. Wow, jeg kan faktisk også gøre sådan her. Jeg dræbte ham. Godt. Jeg er nede i jorden, William. Kan du se mig? Kan jeg lige hjælpe dig? Jeg kom til at gå ind i den der bil der. Han er stoppet igen på dig. Jamen, det er noget, den gør. Ja, det var sådan lidt uheldigt. Det er bare fordi, det var noget, den gør. Nej, jeg blev lidt. Fik jo en tusse i halsen. Den tror jeg. Og der er den, se. Det er mig nu. Det var mig. Du var mig hele tiden. Ja. Og ved du, at jeg må da give dig. Du fik en af halsen. Det ser fedt ud. Han stod op på juletræet. Hej på hendes buddetop. Og det er julebrug. Ja. Ikke slap. Oh baby. Jeg sagde oh baby. Jeg troede, du sagde oh baby, fordi. Oh baby. Jeg fik ham. Nu skyder du efter, William. Jeg får taget. Frem, dumme dukke. Arh, det er det dårligste, jeg nogensinde har brugt med en sniper. Nu er så stille. Hvor er jeg så ung? Du var så ung! Selvom jeg dræbte hende. Oh, what? Vi dræbte hinanden på samme tid. Okay, nej, jeg blev sniperet sådan dumme. Ja, vi skrætter ret meget godt. Jamen, vi skrætter ret. Jeg dræbte hende, at du døde af. Okay. Jeg
døde jeg ikke hende, jeg døde end ham. Au! Siven, det er... Bruger du ikke en launcher? Nej, det gør du ikke. Har du ikke nogen ikke launcher? Jeg mener granate launcher. Ja, jeg kommer altid til at kalde de der granate launcher for ikke launcher. Ikke launcher, ikke launcher, ikke launcher! Oh my god! Oh my god! Er det ikke bare Morten? Er det ikke bare Morten? Hvad mener du? Er det ikke bare Morten? Hvad mener du? Prøv at sige oh my god. Oh my god. Morten. Morten, må jeg godt komme op i din seng nu? Nej, stop! Din dumme lille bitte. Trammer jeg på dig. Du ved ikke, hvad jeg laver. Vent. Hvem er det, der sniper efter mig? Dig! Hvem er du? Du døde den. Au. Du er altid med mig. Døde gang. Gang. Og din kone kører. Det var fordi, du har dræbt mig, ikke? Jeg synes, jeg skal stoppe optagelsen. Nej. Gjøde gang. Han der tror, man kan lave parkour op. Parkour. Stop med at dræbe mig lidt. Jeg dræbte ikke dig. Det var lige før. Hvor er det dig? Hvorfor sniper du efter mig? Hej! Okay, han var så stille op i luften, han skal blive til sniper, så. Giv en grunden gris klokler, og gris en gang til så. Du skød. Oh my god! Det er da sindssygt vildt, og så skal du lige huske på tilsyn med den her SMG der. Vanvittig. Gud, gang. Jeg er stadig fejl. Okay, jeg løber ind i det lille af hus, hvor der er en med sniper. Ret ham! Jeg skød ham bare lige på hånden, som lige var lidt ude af huset, og så døde han bare. Åh, ah, du får ikke lov til at gå derop. Det er det irriterende fight. Da la la. Jeg skal bare finde den! Jeg kunne godt se den der fight der. Og jeg kunne også... Kilo-kla-kla! Undskyld, jeg bare har t-shirt op. Bam! Nej! Hvorfor kan hun ikke gøre damage? Jeg skød ham der, når det er en statue. Smart. Hvad har I en kinder? Åh nej, men nu bliver Oscar sur igen. Hvem er Oscar? Altså, for min klasse. Hvorfor? Det er ikke du får ikke lov til at være deroppe så lang tid. Snipe
mig på en kødgang. Jamen, prøv at se, hvor jeg er. Oj, nej, stop. Stop! Tre dobbelt kill. Fik mine kills. Au, hvorfor slår du mig hele tiden, William? Det er en dårlig vane, du har. Okay, hvor er der mennesker? Hvor er der folk? Jeg kan se nogle... Okay, der er en pupil. Ej, William, stop! Stop! Du forhindrer mig i... Snipe. Ej, William, kan du ikke sidde ordentligt? Det gider jeg ikke. Så gider jeg ikke optage. Hej, hej, okay. Du vil optage sådan her. Nej, stop. Det var det, skal optage sådan her. Okay. Pow! Pow! Og det er dig. Hvordan gjorde du det? Fordi det kunne jeg se. Au! Det gjorde ondt! Det gjorde så ondt! I mit øreballe! Jeg bliver udslet. Ah, okay. Jeg har ikke udslet på ballen. Jeg kunne... Det her ballerne er... Det var virkelig ondt, det der, William. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Jeg havde engang et udslet. Oh my god. William, stop med at snakke om frøen, der er i... Åh, oh, hvad var det for en, det der? Dun-dun-dun! Dun-dun-dun! Okay. Haha, der har han godt. Ej, what? Der var en, der stadig løb, selvom jeg havde sniped ham helt ud. Nogle gange er kædelsen bare lidt forsinket. Lala. Oh my god. Du sniper efter ham. Du skyder efter ham, som jeg sniped efter. Giv mig gar. Brug lige det sidste skud, men jeg sniper på ham. Jeg kan reload det ret lang tid, før jeg går igen. Au! Slap nu af, William. Ja. Der er der hele tiden dræber dig. Din, du har nok sådan en dum hat, du har. Det er godt mærkeligt med den der hat der. Okay, så tror jeg skal bruge noget andet end den der. Er det ikke en god idé, William? Det er nu stille. Okay. Der er frøen for ham så gange. Yay! Gud! Dang! Gang, så det er okay, det. Jeg er en robot. Må jeg gerne spise det? Nu er jeg også en af de der dårlige med de der ikke launchers. Det var dig, der snipede mig. Nej, det var. Jo, det var. Jeg så det. Det er dig, der snipede mig. Bare to med de der grimme hatte på. Jeg snipede en af dem. Også det grimme fjæs. Jeg blev snipet en dum en. Ej, du slæbte dig. Hvem er det, der hele tiden lærer den der ikke i launcher der? Not me. Jeg vil gerne gå meget revenge. Hvad? Du snipede mig. Du får så meget revanche nu. Du får så meget revanche, så du får glemt, hvordan det er. Jeg bruger det, eller? Det er for rigtigt, til du får noget slik, så du har glemt, hvordan det smager. Nu skal jeg dræbe dig to gange mere. Gud er gang. Du dør nu. La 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 la, du dør nu. Ja, du kunne finde mig. Ha, du dør nu. Ha. Det er godt. Du er kæft!
Hvad? Dumme dig. Oh my god, du bruger den der! Hvad siger jeg? Det bliver svært. Det bliver det svært. Ja, why? Jeg har faktisk spillet en hacker. Okay, William. William, jeg skal lige hurtigt fortælle noget. Hvad er det? Jeg skal lige hurtigt fortælle noget. Stop. Jeg stopper også. Okay, jeg skal lige hurtigt fortælle noget. Stop! Stop! Fire gange skal jeg dræbe dig. Okay, tre gange nu. Alexander, kan du bare holde op med at skyde en anden teammate? Jeg skal dræbe dig tre gange mere, fordi du har dræbt mig så mange gange. Kan du bare stoppe, eller skal jeg leave? Eller skal jeg trykke på Nej, den? Fordi at... Skal jeg leave, eller skal jeg trykke på Jamen, den? Så er du ikke en god YouTuber, hvis du... Så vidste jeg lige, hvor du var. Nu ved jeg... Åh, vi dør. Sådan gider jeg. Ej, slap af. Alexander, skal vi teammate, eller trykke på den der, eller trykke på den okay, der? Okay, så teammater vi, men jeg mangler altså kun at dræbe dig to gange mere. Nej, Alexander. Ja, skal jeg trykke på den der, eller skal vi teammate? Oh my god. Eller skal jeg leave? Det er shit. Vi er teammater så. Hvad, William? Kan du ikke stoppe med det der? Ikke mig. Åh, nej! Hvor der grimme hatte I går rundt og bruger? Altså, hvordan... Er der nogensinde nogen, der vil bruge de hatte? Det er jo helt grimme. Okay, kan jeg køre den her bil? Yay! William, der er endelig en bil, jeg kan køre i. Jeg skal lige forbinde din arm. Nu er den med. Skal jeg så kræve den? Wonder Woman. Wonder Woman. La. Bye bye. Se mig lige tage en put. Hvordan han var så slidt? Han var så ung. Du var der så ung. Mig tager vi bare kig. Ej. Okay, William. Vi lader være med at være så slidt. Jeg skal lade være med at være så slidt. Så slidt. Men. William, hvad laver du med den der æggelauncher? Gud! Nej! Hvordan kunne jeg kramme? Du er min lille kone. Hvad er det? Jeg er ikke en dame! Så forstår du, når Lars Krimi! Jeg sagde det ikke, når jeg sagde det. Så? Jeg gjorde mig slidt! Ah,
fucked out af din arm. Wow, jeg kan endelig flytte en bil. Og se her, William. Lad os se. Jeg gjorde revanche for dig, William. At jeg gjorde hævn over ham, som dræbte dig. Ikke, det hørte jeg godt, at du dræbte mig. Nej. Jeg sagde, at jeg gjorde hævn over ham, som dræbte dig. Altså, at jeg dræbte ham, der dræbte dig. Du sagde det omvendte. Hvorfor det? Hvorfor nu det? Hvorfor det? Hvorfor nu det? Hvorfor det? Så, jeg fik ham. Nej, jeg fik. Hej, William. Om bag ved dig. Om bag ved dig. Jeg fik ham. Jeg fik. Du drab mig. Hej. Hej. Lad os lave et lejebørn. Lad os buks. Lad os. Lad os prutte. Lad os prutte. Ja. Lad os købe ind. Okay, vi skal have boller. Jeg skal have boller. Skal vi have vædeboller, eller hvad skal vi have? Vi skal dø. Okay, hvis du siger, at vi skal dø, så... Nej. Hvor er du? Hvor er du? Du er ingen sted. Oh, nej, William. Nej, du er... Jamen, hvis det var, at jeg prøvede rigtigt at skyde dig, så ville jeg have ramt. Lad os købe ind! Ja! Lad os købe William ind! Lad os købe mig ind, eksempel. Jamen, det er kun os to og to andre. Tag mit kød. Okay, William. Der står en derovre. Det vil jeg bare sige tusind tak, fordi nej, I gav os med på den her video. Vi skal have det optaget. Så. Okay, tak fordi I så med på den her video. Ses i hvert fald i den næste video. Hej hej!